Det her er vores video omkring elektriske felter og kondensatorer. Og det første spørgsmål, der skulle vi redegøre for spænding, strømstyrke og modstand. Og så forklare det i forhold til et vandfald. Til at starte med så spænding, det angiver, hvor meget energi, der flyttes per ledning. Altså det vil sige, man skriver i formlen, at det er lige med delta U over Q. Og i et vandfald, så kan man simpelthen sige, at det svarer til højden af vandfaldet. Det vil sige forskellen i niveau, højdeforskellen. Så det vil sige, at et højere vandfald, det giver altså vandet en højere potentiel energi, større potentiel energi, hvilket giver vandet en højere hastighed på vej ned, og hvilket også giver vandmolekylerne, man skal sige, en højere energi. Strømstyrken, det angiver, hvor mange ladninger, der flyttes per tidsenhed, og i et vandfald, så angiver det så, ligesom, hvor meget vand, der falder ud over kanten per tidsenhed. Og et bredere vandfald vil nødvendigvis give en større strømstyrke, men også en højere hastighed af vandet vil give en større strømstyrke, vi skal sige. For der er jo mere vand, der løber igennem per tidsenhed. Og sidst modstand, det er den modstand, som elektronen møder igennem et materiale. Det bevæger sig igennem materiale. I et vandfald, så svarer det til, at der ligger sådan grus eller sten i vandet, som så yder en modstand mod vandet den vej frem, det har. Jeg vil nu redegøre for, hvad en elektrisk ladning er. En elektrisk ladning vil altid være bevaret, og det er ret vigtigt, at der altid vil være en ladning på en eller anden måde. Og en elektrisk ladning kan enten være positiv eller negativ. Om den er positiv eller negativ afhænger af, om den har et overskud af elektroner. Har den et overskud af elektroner, vil den være negativ, eller hvis den har et underskud af elektroner, vil den derimod være positiv. Ja, og et elektrisk kraftfelt, det er der et område, vi 2 sekunder tage lige om til at. Og så i forhold til, hvad et elektrisk kraftfelt er, det er, at det definerer man som, at hvis der er en ladning i hvile, så hvis den påvirker sin kraft, så siger man, at det er et elektrisk felt, der er omkring den her ladning. Og styrken af det elektriske felt, det skriver man som kraft over ladning, hvilket så giver enheden Newton per coulomb. Men den kan også godt skrives som spænding over strækning, eller man skal sige en afstand, hvilket så giver enheden volt per meter. Og afhængig af, om en ladning er positiv eller negativ, er retningen for det elektriske felt enten det samme, eller det modsatte af sådan den kraftvektor, som man tager ud. Det er også det, man kan se i den her app, hvor vi kan se, at kraftlinjerne de går væk fra den positive og hen til den negative. Og det er altså fordi, at det skyldes altså ladningens foretagende. En pladekondensator består af 2 plader, og at der vil være en spændingsforskel mellem dem, som vil være U. Og derfor så vil den ene plade altid være positivt ladet, og den anden vil altid være negativt ladet. Og hvis man flytter de 2 plader længere væk fra hinanden, så vil det ikke ændre på det elektriske kraftfelt. Og det vil det ikke, fordi at tætheden stadig vil være det samme af pilene i den lodrette retning. Altså de vil stadig ligge lige tæt, selvom du flytter de 2 plader væk fra hinanden. Og så kommer det til en udlægning af en form. Så hvis vi lige kigger på det her billede, der er heroppe, så har vi de her 2 plader, hvor der er en ledning, der flytter sig imellem de 2 plader. Og vi ser altså, at den påvirkes af den elektriske kraft F herovre. Og arbejdet, som ligesom bliver udført, når den bliver tiltrykket til den ene plade, det kan vi så sige, den her kraft ganget med den afstand, der så er. Og det skriver vi, som det står her. Og spændingsforskellen, den ved vi, det er jo defineret som forskel i energi per ladning. Og det bliver så arbejdet per ladning, og når vi så gør det, så får vi det her udtryk, og når vi så dividerer med ladning, så kan vi se, så får vi det her udtryk. Og så isolerer den elektriske feltstyrke, så får vi det, som vi så gerne vil have. Det var nemlig, at feltstyrken var lige med spænding over
den her afstand D. Og det er også det, vi snakkede om tidligere, at den her havde enheden volt per meter. Nu vil jeg altså vise, at når man rykker de her plader væk fra hinanden, så vil forskellen af ladningen ikke ændre sig. Altså, det vil sige, at den her op vil være konstant. Og så kan man se, så er der lige mange pile hele tiden. Og den der ændrer sig ikke. Og derfor så er ladningen konstant. Og så skulle vi forklare, hvad der skete, og hvilke sammenhæng der var mellem kapaciteten og den totale ladning, og så spændingen. Og vi kan se, at hvis vi ændrer på kapaciteten, så ændrer vi i hvert fald på den totale ladning. Og det gør vi faktisk også, når vi ændrer på spændingen. Det vi så kiggede på, det var, at vi så kunne se, at gangede man de to, så fik man nemlig den totale ladning. Så hvis vi sagde, at vi havde den her spænding, og vi havde den her kapacitet, så hvis man ganger dem sammen, så får man altså faktisk den her totale ladning.